alle sammen, og velkommen til den her video. Ej, shit! Emmes kreaverden. Okay, i den her video har jeg min lille søster med. Hello. Og så har jeg så også min hund med. Ja. Og i den her video kommer vi til at lave sådan en, vores hund vælger vores slim. Ja. Og ja, det er egentlig bare, hvor vi tager to forskellige ting. For eksempel en clear glue og en sådan normal lim. Og så en, skal der så være en godbid. Og så skal vi så se, hvad hun tager først af, sådan, af godbiderne. Og så den, hun så tager først, det er så den ting, vi så putter ja. I vores slim. Og så er det egentlig bare det. Og så kommer vi til at gå igennem nogle forskellige ingredienser. Ja. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang nu. Vi gør det forkerte vej. Så det første, hun skal vælge imellem, det er sådan en gennemsigtig Elmer's glue. Og så er det så versus den her gigantiske Elmer's glue, som er en hvid. Okay, så nu ligger Holly så en godbid. Åh, dygtig Basse! Okay, så hun valgte så den hvide Elmer's glue. Okay, så det næste, hun kan vælge imellem, det er Mortal Magic, altså sådan til at lave butter slime. Og så er der Flown Beads. Og nu sætter jeg så egentlig bare lige en godbid ved hver. Dygtig! Ja, du god pige! Okay, så nu har vi så fået glimmeren frem, og nu sætter jeg så egentlig bare en godbid ved hver. Så nu sætter vi hende så igen og ser, hvad der er til. Dygtig! Blå! Hvad er så dygtig? Ja, du er god. Så nu har vi så fået de tre forskellige pigments frem, og nu lægger vi egentlig bare lige en godbid ved hver. Dygtig! Activator, og der har vi den her, hvor vi har puttet sådan noget safe borax i, som er sådan noget, der skulle være safe. Og så har vi så også vores normale kontaktlinsevæske. Dygtig! Det er også den, jeg helst vil have. Og her har vi så de forskellige ting, som hun valgte. Så nu skal vi egentlig bare til at lave en slime. Okay, så nu har vores hund så valgt vores ingredienser til slime. Mm. Og nu har vi så egentlig bare tænkt os at prøve at lave den. Og vi laver bare en slime sådan samlet. Og så må I meget gerne skrive ned i kommentaren og like den her video, hvis I meget gerne vil have en part 2 af den her video. Hvor vi så laver en til slime. Og ja, det må I meget gerne, fordi så ved vi, om I vil have en part 2. Men ja, nu skal vi egentlig bare til at mixe alle ingredienserne sammen. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så vi starter med en skål. Og så... Så tager vi så... Så tager vi så den gigantiske Elmer's school glue. Okay, så Holly hun starter med at putte school glue i. Eller er det bare mig, der slap? Det næste, vi tager i, det er egentlig bare den her blå glimmer, som Basse også valgte. Sådan. Så er det mixet rundt, og nu går vi så videre til den næste ting. Okay, så den næste ting, vi så skal have i, den har sådan lidt lyserøde pigment. Ah, det var ret meget. Se det nu ud. Okay, så den næste ting, det er så egentlig bare vores activator, og det er jo så den her kontaktlinsevæske. Så det skal vi egentlig bare have i nu. Starter med lidt. Ja, vi har brug for det. Ja, vi har brug for det. Ej! Låget! Lol! Du vil ikke måske være sød og gå ud og finde noget natron, for det har vi brug for, ellers så bliver det ikke til slim. Ja, det har man altid brug for. Det er, når man ikke putter barberskum i, så skal man huske, der skal natron i. Det havde vi lige glemt. Ja, så nu har vi natron. Så der skal vi lige bare lige have lidt af det i. Ja, det er fint. Og så skal det bare mixes rundt. Nej, jeg skal nok, jeg kan godt finde ud af det. Ja, det er fint.
Shit! Yours, Emily. Jamen... look. Ej, den er faktisk god nu. Så var det jo godt, jeg gjorde det alligevel. Ja, vi vender lige tilbage, når vi har leget lidt med den, og så skal vi så have noget model magic i, så ja. Jeg ved heller ikke, om I kan se, men der er kommet en ny baggrund her. Jeg ved ikke, om I kan huske, der var squishies her, men nu har jeg fået nogle plakater fra Disney, så lige yeah. Og ja, vi bruger egentlig bare det her model magic, og det er egentlig bare sådan den originale hvide version. Okay, så nu har vi så delt vores slim op, så vi får sådan et stykke hver, og så tager vi egentlig bare vores model magic. Okay, så vi bruger egentlig bare den her sådan body lotion for at gøre den sådan lidt mere stretchy og sådan god. Okay, så mig har lige lavet slim færdig. Altså man kan sådan, vi puttede det der body lotion i, men der var ikke nok, så vi var nødt til at putte noget vand i, for at den ikke var blevet så hård. Så nu er det blevet lidt mere en jiggly slime, men man kan stadig godt mærke, at der er model magic i, så det er sådan lidt en... På en måde sådan lidt butter slime, men så alligevel jiggly slime. Så den føles i hvert fald vildt sjov. Og ja, det her det er egentlig bare sådan det endelige resultat. Okay, så det var så alt for den her video, hvor at Basse hun valgte vores slime, kan man godt kalde det. Jeg håber i hvert fald, at I synes, at den her video var mega sjov, hvor at jeg både havde min lille søster og min hund med. Og jeg vil meget gerne skrive noget i kommentaren, om I gerne vil have en part 2, og så like den her video, så jeg kan se, om I gerne vil have en part 2, fordi det kunne være vildt sjovt, for det var i hvert fald vildt sjovt sådan at lave, hvor at hun på en måde valgte vores lin. Jeg håber i hvert fald, at I nød den her video, og vi ses med en anden gang. Hej!